Mere end 7.200 fartglade kandidater har tilmeldt sig konkurrencen om at blive Danmarks nye rallytalent. Det er noget sværere, end hvad jeg har regnet med. Det er nu blevet til 10 nøje udvalgte aspiranter, som i dag skal vise deres evner i en rigtig rallybil. Pis mig øv, mand! Kom nu! Benzinen bobler i blodet, når de 10 håbefulde kandidater dyster i benhårde rallydiscipliner. Det er fandme sjovt. Alle kæmper de om den eftertragtede titel, Danmarks nye rallytalent 2016. Hjertelig velkommen til Rallytalent her på Sjællandsringen sammen med FDM. Og vi har jo set rigtig meget frem imod den her dag. Jamen det er fuldstændig surrealistisk at være valgt, og det er en helt fantastisk mulighed det her, og jeg har ligget søvnløs lige siden jeg meldte mig. Vi står med 10 håbefulde deltagere her i dag. Ud af 7.213 ansøgninger til det her event, så det er nåleøjet, vi har fået igennem. Jamen, jeg er mest spændt på bare at komme ud og prøve det og føle, hvordan det er at sidde i den der hurtige bil, og så bare selve oplevelsen. Det bliver bare pissefedt. Det er for vanvittigt. Det er slet ikke til at fatte overhovedet. Det er en drengedrøm, der er så tæt på at gå i opfyldelse, så nu skal det sidste arbejde bare lige gøres. Det gælder ikke om at være den hurtigste i dag, det gælder om at være den dygtigste chauffør. Vi kigger meget på, hvordan de reagerer, når de bliver presset. Om de tager imod de informationer, som de får fra deres instruktører, om de er gode til at lytte efter, når de bliver rettet, og bare sådan, hvordan deres adfærd er generelt også. Det er forholdsvis svært at køre på en glatbakke, fordi du skal kontrollere bilen på en glat overflade, hvor du har flere faktorer, der spiller ind, når du skal forsøge at rette op, hvis du har for meget fart på. Normalt så generer det mig ikke at køre glat, altså hvis man tager omstændighederne og kører sådan rimelig stille og roligt. I dag skal man selvfølgelig presse sig selv lidt, så det giver nogle lidt andre situationer. Det kunne du godt klare det, der. Jeg har været lidt god til at tage et par kejler her i løbet af sådan hele træningsforløbet, og nu føler jeg, at det går sådan okay, så nu skal jeg bare prøve at holde mig fra dem. Jeg frygter faktisk de der kejler der, hvor vi skal opbremsning og undvigemanøvrer, det er jeg virkelig dårlig til. Ja, det var den kejle. De her kejlekørsel, sådan undvigemanøvrer, det går ikke særlig godt. Jeg bliver kaldt kejlelavets, hvilket gør helt særlig godt. Kejlerødderne, ikke? Jeg tror, det er bowling jo. Kværner bare hele banen. Rally er helt klar papir. Det er bare fart og så lidt sving. Det er sjovt. Bremseøvelsen her i dag, det var den bedste. Det er så sjovt at komme hurtigt op i fart, og så bremse ned igen, ikke? Og så er jeg ret god til den, så det er sjovere, ikke? Det går op for mig, hvor meget jeg har lyst til at køre rally. Det er så fedt det her. Det er en dejlig dag. Jeg synes, pigerne hernede, de klarer sig overraskende godt. Man var lidt skeptisk, da man så dem i morges. Men de har altså imponeret. Det vil jeg gerne sige. Jeg synes faktisk hurtigt, at man har kunne se, hvem der har flere, og hvem der er sådan ikke dårlige bilister, men gennemsnitlige. Jeg er rigtig nervøs over, at vi er nået til tidstagningen, fordi det er det sidste, og ja, jeg har været sådan lidt on off hele dagen, synes jeg. Jeg frygter selvfølgelig, at jeg laver nogle fatale fejl og vælter nogle kejler, som kan koste tid, men ja, jeg kan gøre det så godt, jeg kan. Jeg synes faktisk, jeg har kørt den to the limit, og jeg er rigtig godt tilfreds. Jeg ryster seriøst. Det er chancer, det ved jeg sgu ikke. Det jeg siger, det må bære eller briste nu. Nu giver den bare fuld gas. Pis mig øv, mand! Kom nu! Fucking helvede! Ja, det var den kejle. Kejler. Fuck kejler.
Jeg synes godt, man kan se nervøsiteten på kørslen, fordi at de har måske en tendens til at glemme lidt nogle af de teknikker, de har lært i løbet af dagen. Nu skal jeg bare give den maks gas, så jeg kan vinde hele lortet. Jeg skal nok være ekstra opmærksom på kurverne, fordi det var jeg dårligst til, nu at prøve det. Nu er det op til dommerne at vælge den vinderen. De overvejelser, vi gør os, det er, at vinderen skal kunne styre bilen rundt. Vedkommende skal være god til at reagere, hvis bilen begynder at skride. Der skal være kontrol over, hvad det er, man laver, når man kører stærkt. Så stod jeg lige hurtigt og kiggede. Så op jo. Ja, og min mester, han kommer. Hvad laver du? Hvad sker der? Jamen, jeg synes jo selv, jeg ligger rigtig godt på niveau. Jeg synes, jeg kører forholdsvis pænt, men jeg er også en af de yngste hernede, så man kan godt se, at erfaringen den måske mangler lidt en gang. Jeg ved faktisk ikke, jeg vil sige, hvor sikker på, at jeg vinder. Det er jeg nok 10% ud af 100, men det er om det bærer eller brister. Jeg er meget sikker på, at jeg er blandt de 5 bedste, men jeg håber virkelig, at jeg vinder. Der er faktisk god enighed blandt juryen. Vi er enige om, hvem der sådan skiller sig lidt mere ud end de andre på den gode måde. Der var jo en af jer, der strålede en lille smule mere end de andre. Den person, som jeg nu vil kalde op, og som så er vinder af Danmarks Rallytalent 2016, er Adam Hjortslund. Jamen, det er jo min pokal. Det er Danmarks Rallytalent 2016. Jeg skal være rallykører for Opel. Det er jo fuldstændig sindssygt, det her. Jeg er helt ude af det. Du skal nok få din sag for. Jamen, det er min drøm. En lille drengs drøm går i opfyldelse. Det er jo helt vildt. Og ja, jeg havde bare ikke troet, det skulle ske for mig. Tak for konkurrencen. Ja, godt kørt. Jeg er stolt af at køre sammen med alle sammen. Og at være ham, der står her, det er fuldstændig surrealistisk. Jeg er helt overvældet. Adam har vundet i dag, fordi at han, fra vi startede i morges, har bevist, at han ved, hvad det drejer sig om. Han ved, hvordan han skal reagere, når bilen gør forkert i forhold til, hvad han egentlig har regnet med. Han får den rettet hurtigt op og er god til at holde gas på. Det bliver jo fedt at komme til at arbejde sammen med det hele. Vores strafprogram. Det er uden tvivl, men det er værd. Altså, det er der jo ingen tvivl om. Adam går en meget, meget travl sommer i møde. Han skal køre en masse klubrally, samle en masse erfaring. Han bliver presset 10 gange mere, end hvad han er blevet i dag, så han går en rigtig, rigtig travl, men også sjov og spændende sommer i møde. Nej!